I forbindelse med T2, der har vi jo så fået recirkulering af vand, og det er ensbetydende med, at vi kan skylle sugeslangen, samtidig med, at vi kører, så den altid er rent. Den gamle T1-system, den kørte jo med tørsystem, og det betød, at når det var sådan, at det var en lille smule fugtigt og klæbrig materialet, så ville det lægge sig i slangen. Men med T2, som det bliver skyllet rent hele tiden, der kan vi køre under betydeligt vanskelige forhold. Det vil sige, at vi behøver ikke at tage hensyn til vejret, når det er sådan, at vi skal ud og køre med fejsuranlægget. Og det gør jo, at den bliver betydeligt mere anvendelig under alle forhold, og sæsonen for at feje, den bliver længere. Og det fungerer jo via naturens egne kræfter. Vi har lavet nogle luftkanaler ind i den bagerste del af sugemundstykket i nogle bestemte vinkler. Og det gør, at der kommer en roterende luftstrøm inde i sugemundstykket, når det er sådan, at der opstår vakuum. Og den der roterende luftstrøm, den virker ligesom tornado. Den sætter materialet i sidebevægelse, og når det er i bevægelse, så kan det løftes. Og det bevirker jo, at vi får en stor kapacitet på vores sugemundstykke, og vi kan faktisk køre 1 kilometer hurtigere end nærmeste konkurrent, og med en fejebredde på 2 meter, så øger vi kapaciteten på en timand med 2.000 kvadratmeter i timen. Under kørsel der kan man jo så blive udsat for, at materialet er så tørt, til at det suger alt vandet. Og i den forbindelse der har vi mulighed for at lukke vandet over fra renvandstanken over i recirkuleringstanken under kørsel. Og på den måde så bliver man uafhængig af vand, når først man er kommet af sted. Der er konkrete forbedringer på vores nye T2 fejsuranlæg. Der vil jeg først og fremmest fremhæve sugeeffekten, der er blevet forbedret væsentligt. Og støjniveauet i kabinen er jo helt unikt, samtidig med at støjniveauet ude omkring den omliggende støj er blevet minimeret. Så man kan dermed køre i boligområder uden at genere. Og benzinforbruget er kommet ned på et lavt niveau, helt ned til 4,1 liter. Og det resulterer jo i, at der bliver nogle utrolig lave driftomkostninger. Og når vi snakker driftomkostninger, så er der ikke noget gummi, som der er i forbindelse med sugehovedet. Så der giver vi 30 måneders slidgaranti på vores sugemundstykke, på selve sliddelen, som der kører ned imod asfalten. De to ting tilsammen gør jo, at det bliver en meget driftsøkonomisk maskine.